Hos os i Digital Gæster ved vi, hvor vigtigt det er for vores kunder at komme godt fra start. At vi får sat jer ordentligt i gang, og I føler, at I får produkten under huden. Derfor bruger vi meget tid på at lave og skabe en solid onboarding. I dag har jeg været på Skager Hotel, som er et af Montres 4 hoteller, hvor jeg har siddet sammen med deres personale for at kigge på, hvordan får I mest muligt ud af vores platform, hvordan benytter I den, og på den måde, hvordan skaber I mest værdi for jer og jeres gæster. Og det gør vi selvfølgelig også for jer.